Okay. Oh. Time to bring out chicken. Utroligt, hvor gode de her er. Jeg har lige glemt, at jeg tager den røde her. Så der sker. Yeah. Så der sker nogle gange. Yeah. Okay, nu kommer de. Nu kommer de egentlig. Hvorfor stikker jeg allerede af? Jeg vil gerne hen til det monster. I stedet for at være en tidsvej. Nej, kom her, hen med ham. Klovn. Sådan der. Nej. Nu er jeg død. Åh! Det der, du har bare fedt. Okay. Grandpa and Grandma. Oh my God, she got some skill. Det her er som et drag. Jeg er rigtig dum. Det ved jeg lort godt. Okay, vi har fire mennesker, vi kan godt klare det her. Ja, det er ligesom squat som før. Og så gør det. Jo, vi er fire. Jeg har bare lov til at lade chili. Der er tre. Stop! Get some help. Oh, han blev bare nukket af ingenting. Jeg er med. Vi kan ikke gøre det her. Yes! Wow, det var ikke på en lille sol. Det er et stik. Okay.
Okay, wie er von Toten. Ja. Wie er von Sekunden. Wonne haben wir eine Alter, Henne hat schon lange tot. Die überdenken nur, wo ist Soße? Oh mein Gott. Okay, game over.